Hej alle sammen, Tooltime Testing her. Tak fordi I har været inde og subscribe og følge min kanal til jer, der allerede er derinde. Og hvis du sidder og ser med her og ikke allerede følger kanalen, så klik da lige på subscribe. Det vil jeg være så glad for, hvis du gad at gøre. Der skal jo ske en masse nye ting på kanalen, og jeg synes vi skal lægge ud med at lave en lille giveaway. Og jeg tænker, når vi på YouTube runder 250 subscribers, så kan du altså være den heldige vinder af sådan en Boss Nanoblade her. Skal du have mere end et skud i bøsten, jamen, så er der lige ind og følge enten min YouTube-kanal eller Instagram. Gerne begge dele selvfølgelig. Og hvis du vil have det tredje skud i bøsten, jamen smut da lige forbi Bill by Bill. Jeg laver lige et link til hans profil også hernede under i kommentaren. Men jo flere skud i bøsten, jo større chance for at vinde den her. Lille fede sag. Den er sjov. Men til jer, der allerede følger kanalen, tak fordi I var med. Og vi ses bare derude. Hej!